Velkommen til Målets Anatomi, hvor jeg i dag gerne vil tale om den fineste af alle kunstarter, nemlig målmandsbilledet. Derfor er det nok vigtigt, at jeg lige hopper i det rigtige klunds. Det er en gammel sandhed, at en målmand han ikke bliver bedømt på sine redninger, men på de fejl, han laver. Det lyder jo ikke videre retfærdigt, men sådan er det ikke desto mindre. Det har Johan Wieland altså fundet ud af i efteråret, hvor han har lavet flere ukarakteristiske fejl, hvilket vel næppe ligefrem har styrket hans venskab til Ståle Solbakken. I den sidste kamp inden landskampspausen, det var mod Esbjerg, der gik det galt igen. Det var da Johan Wieland med et snorlige spark op på skinnebenet af holdkammeraten Olof Melberg sørgede for, at Esbjerg kom foran med 1-0. Lad os lige spole tilbage og se på, hvordan det i grunden kunne gå så galt. Inden jeg tager fat på Johan Wieland, så lad os lige kigge lidt på Esbjergs pres her, for det er virkelig godt. Hvis vi lige fryser, så kan vi se, at der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Esbjerg-spillere, der trykker over imod Lars Jakobsen. Og det skaber altså stress, og stress det har det med at sprede sig ned igennem rækkerne. For i stedet for at tage det stille og roligt, og så hætte den her bold ud til indkast, så vælger Lars Jakobsen at følge Olof Melbergs anvisning at hætte bolden tilbage. Det kommer der en ballonbold ud af, og Olof Melberg, han gør den fejl, han ikke angriber den med det samme, fordi så kan han jo hætte den tilbage til Johan Wieland. Han kunne også have taget ansvaret selv og sparket den ud til indkast. Det gør han heller ikke. I stedet for så glemmer han, at Wieland jo ikke er venstrebenet, og det kan vi jo så se her efterfølgende, at det er han bestemt ikke, fordi det går jo altså katastrofalt galt, og dermed er Esbjerg foran med 1-0. Nu har målmændenes fagforening det jo altså med at beskytte hinanden og frikende sig selv hele tiden. Men vi kommer altså ikke udenom, at Johan Wieland han ser rigtig, rigtig skidt ud i den her situation. Lad os bare tage hans positionsspil, fordi der skal han enten vælge at gå langt ud og selv tage ansvaret og sparke væk på Lars Jakobsens tilbagelægning. Alternativt, hvis ikke han gør det, så skal han holde sig længere tilbage i målet, sådan at der bliver større afstand for Olof Melberg til at spille tilbage i. Og havde han gjort det, så er jeg ret sikker på, at så havde den her fejl i hvert fald ikke opstået. Ja, nu har vi kigget nærmere på Johan Wielands stedsans, så lad os lige kigge lidt nærmere på hans tekniske formåen. Fordi vi kan jo godt alle sammen se, at det her det er helt galt. Hvis vi lige går ud i en lidt større vinkel, så kan vi se, at han i hvert fald står med to muligheder for at få den her bold skaffet forsvarligt af vejen. For det første, så kan han med en retningsbestemt tæmning med venstrefoden bringes over i det her område, og så kan han altså efterfølgende sparke bolden frem i landskabet. Han kan også smide al skam over bord, og så glide ind i bolden og sparke til den med højrefoden, så den både flyver ud over sidelinjen og også gerne ud af Esbjerg Kommune. Nu ender det med at blive til det, som Ståle Solbakken passende kaldte et YouTube-mål. Og apropos YouTube-mål, så prøv lige at kigge på den her, som jeg mener er det største målmandsdrop i historien. Det er René Guita fra Colombia, der mister bolden i VM-kampen imod Cameroon ved VM i 90, så det giver altså Roger Milla en gratis chance for at score mål. Så fat mod Johan Wieland, der er sket større bummer der i fodboldhistorien, men se og komme i gang med fodarbejdet, der er rum for forbedring.